Hej, jeg har fået en challenge, og det er, hvordan du kan få sportstøj til at blive en del af din garderobe. Så i den her video vil jeg give dig nogle gode tips til, hvordan du kan få sportstøj til at blive en del af din hverdagsgarderobe. Og jeg kommer måske en lille smule på dyb vand. Let's take it all the way. Så er jeg hoppet det første, og det er en sports-BH brugt som top her. Som lidt våde, men meget sjovt. Og en fin Reebok-jakke udover, som måske sådan en normal løbejakke, men jeg synes, det ser meget cool ud. Og så har jeg bare holdt min egen bukser på, som sådan er lidt pæn til, så det bliver alt for sporty. Jeg hopper i det nu. Så er jeg i andet outfit, som faktisk er den her klassiske Adidas t-shirt. Okay, Karoline, jeg tænker, skal vi ikke slag, hvor du bare tæller norsk? Jo, jeg kan godt prøve at snakke norsk. Jeg er tilbake. En Adidas t-shirt, rimelig klassik. Det er sjempe fin. Sjempe det fin, det her. Nu vil jeg hoppe til det sidste. Det var fint. Tak for det. Min challenge var, så har jeg taget en blonde sand under. Og ligesom, ja, man er også rigtig meget blonder. Så jeg tænker, at den kører vi videre med. Så jeg synes egentlig, det er meget cool. Jeg kan godt finde på at sætte det her på til hverdag. Let's take it all the way. Så har jeg hoppet i det sidste, som er et par Adidas leggings. Og jeg har taget et par fine stiletter på til, for at dresse mig en lille smule op. Og en oversized strik, så det kan bruges til hverdag. Og så fine smykker. Men det var alt for i dag. Jeg håber, at du er blevet inspireret til, hvordan du kan få noget sporty tøj ind i din garderobe og gøre det en lille smule mere fashionable. Så på gensyn næste uge. Hej! Let's take it off. Husk at subscribe og følge med i næste uge, hvor der er en giveaway til de hurtigste. Let's take it off.